Exercise First er et forskningsprogram finansieret af politikerne i Region Sjælland, der er til hensigt at sikre, at alle borgere i Region Sjælland tilbydes træning som en del af deres behandling eller som en alternativ til den behandling, de allerede får. Der er behov for Exercise First, fordi på trods af forskningen, der stærkt viser, at træning er effektiv som behandling og kan være et vigtigt redskab i forebyggelsen af en lang række kroniske sygdomme, så er det stadigvæk ikke noget, som er implementeret i samfundet. Vi ved stadigvæk ikke, om e-baserede løsninger kan være med til at hjælpe til i højere grad at implementere. Exercise First er et stort forskningsprogram, som vi har lige nu 17 projekter involveret i, og de er inden omkring 4 områder. De 4 områder er henvisning til fysisk træning, det er fysisk træning som behandling eller alternativ til nuværende behandling, så er det, hvordan får vi træning ind i patienternes hverdag, og til sidst så er det kvaliteten af den her træning. Henvisning til fysisk træning er iværksat, fordi vi kan se, at hos den praktiserende læge der findes der rigtig mange værktøjer i værktøjskassen. Men stadigvæk er træning ikke et af de værktøjer, man oftest hiver op af værktøjskassen. Vi vil styrke henvisningen til træningsindsatser for at sikre, at borgerne får den behandling, som retningslinjerne og forskningen understreger, de skal have som noget af det allerførste. Vi vil se på fysisk aktivitet og træning som et alternativ og supplement til allerede etablerede behandlinger, fordi vi på den måde kan være med til at sikre, at vi kan integrere træning, som vi ved er effektiv, til alle borgere, som har behov for et træningsforløb. Men også for at sikre, at vi kan tilpasse til den enkeltes behov og sikre, at hvis en person i højere grad har gavn af og er tiltrukket af at lave træning over en skærm, og en anden i højere grad er tiltrukket af at lave træning fysisk i nærheden af, hvor de bor, så skal vi sørge for, at den mulighed er til stede. Og her kan man sige, her hedder det også et supplement. Og supplementet ligger i, at det kan være et nyt behandlingstiltag, men det kan også være et alternativ. Altså vil sige, hvis patienten ikke har mulighed for at deltage i det, der er, eller har, så har vi brug for at finde andre ting, der tiltaler patienternes behov. Så det er hele tiden at patienten, der har mulighed for at vælge, hvad det er, hun har lyst til. Jeg tror, man i tillæg til det skal sige, at fysisk træning er jo mange ting, og det kan gøres på mange forskellige måder. Og det er så afgørende for, at patienten lykkes på lang sigt med fysisk træning. Fysisk aktivitet virker jo kun, hvis man laver fysisk aktivitet. Det er ikke et quick fix. Det virker kun, hvis man virkelig er vedholdende, og man bliver ved med at lave det rutinemæssigt. Og når vi snakker rutiner, så ved vi, at dem skal man passe ind i sit hverdag. Og det er meget vigtigt, at patienten kommer frem og siger, hvad er det for nogle udfordringer, jeg har i mit hverdagsliv, og hvordan har jeg svært ved at tilpasse fysisk aktivitet ind i det. Og det er det, vi ønsker at prøve at finde ud af, hvordan kan vi både finde ud af, hvad er det for nogle ting, patienterne har svært ved, og samtidig, hvordan kan vi så fremme og hjælpe dem i det her. For ellers så lykkes man ikke med fysisk aktivitet. Jeg synes, det er vigtigt, at man skal se fysisk træning som en behandlingsindsats også. Og det vil sige, der er også krav til noget kvalitet. Man kan sige, man siger jo altid, at lidt fysisk aktivitet er bedre end ingen. Det er fuldstændig korrekt. Men jeg ved også, når vi begynder at bruge det rigtig meget til behandling, så skal man efterleve nogle forskellige krav, og man skal hjælpe patienterne. Det er den ene ting, og derfor er kvalitet vigtigt der. Den anden ting er også, kvalitet handler også om, hvordan mærker patienterne det, og hvor er patienterne henne i det. Det vil sige patientrettig kvalitet. Så den skal vi også. Samtidig så skal vi hjælpe, når fysisk træning flyttes fra kommunen, eller fra hospitalet, eller kommunen, osv. Jeg tænker jo, at noget af det, som også er vigtigt at fremhæve, som måske også er tydeligt på den her præsentation af projektet, det er jo, at patienten, borgeren er i centrum. Patienten, borgerens behov er i centrum. Og hele forskningsprogrammet har jo også til hensigt at sikre, at vi tager udgangspunkt i den enkelte borger og sikre, at den person får det behov, som hun har behov for at kunne blive ved med at være aktiv i sit hverdagsliv. Nej, det er klart, at et forskningsprogram af den her type kræver en lang række dygtige hoveder. Vi har 21 medarbejdere på tværs af professioner, på tværs af forskningstraditioner, på tværs af sektorer, der arbejder med at sikre, at det her program kan blive en succes og kan implementeres i samfundet efterfølgende. Derudover skal vi også nævne, at det involverer en lang række eksterne samarbejder. Både politikerne i Region Sjælland, det nære sundhedsvæsen, kommuner, regioner, privatpraktiserende, fysioterapeuter osv.